10.000 plader har jeg valgt 5 ud, som vil gøre lidt ondt, hvis jeg skulle sælge. Den første, det er Lee Hazlewood, Cowboy in Sweden. Lee Hazlewood var en amerikaner, som i 70'erne boede i Sverige, og han udgav noget meget, meget spændende og god musik. The Cranberries, irsk rockband. Den her plade, den er fra starten af 90'erne, meget, meget svær at få fat på. Og hvor der er det helt fantastiske nummer, Zombie, som jo handler om et IRA-angreb, hvor at, der døde 2 børn. Super plade. Soundgarden, en plade, som så mange plader gør, minder mig om en forgangen tid, starten af 90'erne. Jeg boede i England og hørte enormt meget Soundgarden. Super plade, en af mine favoritter. Gasoline. Samtidig med, at de udgav deres plade Starkest Jim, kom der også en engelsksproget udgave, der hedder The Last Jim. Sjældent, svær at få fat på, og en, som jeg vil være meget, meget ked af at skulle sælge videre. Endelig har jeg en helt fantastisk funkplade fra 70. Det er et band fra Bermuda, der hedder The Invaders, som blev inviteret til Europa for at spille, og det gjorde de i et halvt års tid. Hvorefter de tog hjem igen til Bermuda og besluttede sig for, at det der turnéliv, det var ikke noget for dem. Helt fantastisk funkplade. Meget, meget sjældent. The Holy Grail of Funk. Den vil jeg nødt til at have med.